Hej, jeg hedder Mette Sørensen, og jeg har lavet den her video for at fortælle, at jeg her den 15. september udgiver børnebogen Sprøjte og Maske på tur. Og den børnebog den bliver udgivet gratis til alle sygehuse her i Danmark, fordi at Toyota-fonden, Dorte Enhed og Viggo Carstensens fond og A.P. Møller-fonden har støttet produktion og udgivelse. Bogen har til formål, at børn, der er i behandling med sprøjte og maske, kan få nogle nye fortællinger omkring, hvad sprøjten og masken kan bruges til, hvis de bruger deres fantasi, og hvis de bruger deres fortælleglæde. Jeg vil gerne vise nogle eksempler fra bogen, fordi det er sådan, at sprøjte og maske, de vil gerne ud at rejse. Det er nemlig kedeligt at være på sygehus. Og sprøjte finder ud af, at hvis han trækker vejret godt ned i maven, ja, så kan han faktisk flyve, og det kan han sammen med maske ud over havet. Og de lander så i en storby, og heldigvis har de taget plastikhandsen med. Og maske finder ud af, at hvis han eller hun tager plastikhandsen på ryggen, ja, så kan han faktisk eller hun faktisk forvandles til Superman. Der er masser af andre farer i byen. Der er blandt andet også en dame, der råber om hjælp, fordi hun har fået stjålet sin taske, og det klarer Superman også i et væk. Bogen her, den sælges også til lægehuse og til tandplejere, og jeg har udviklet sådan et opgavehæfte til bogen, som kan gøre, at børn selv kan farvelægge nogle af siderne her fra bogen, og der er også nogle opgaver, så de kan få nogle idéer til, hvordan de selv kan fortsætte fortællingen. Kig på www.kulturkadancen.com, hvis du gerne vil læse mere og er nysgerrig på, hvordan opgavehæftet ser ud. Tak for opmærksomheden.